Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Primigy. Her vil falde en super smart vinterstøvle til de store skolebørn. Den laver den her flotte gyldne farve i olieret skind, og med gule snørebånd op her, så den kan tilpasses fodens bredde, og så ellers bare bruge lynlåsen her på indersiden. Indvendig er en varm fod med dejlig varm fod, og den er lukket her bag ved lynlåsen halvvejs op, så der ikke kommer sne ind bagved. Der er Gore-Tex-membran i, så den er 100% vandtæt, men selvfølgelig også 100% enormt meget åndbar, når der er Gore-Tex i. Gode, solide såler, lette, fleksible og stødabsorberende. Har du brug for at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.